Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi snakke om en det handler om, hvor vi går rundt i Rådhuspladsen strøget, og så vi er ja, så det handler om det. Så lad os gå i gang med videoen. Hvor jeg kan høre noget. Snakker lidt om mere om det her Joby. Kan vi se? Har vi se? Jeg ved ikke om I kan se det, men ja, vi kan se her. Og ja. Og vi skal også snakke lidt om det. Husk det her Wobblers legetøj. Den er virkelig god. Så husk at like og subscribe denne kanal, og så ser vi ses. Hej.